Vi hjælper alle jer med at lave den perfekte madplan, eller i hvert fald noget, der ligner. Man kan sige, Holm, har du nogensinde lavet en madplan før? Ja, men jeg har aldrig holdt den. Jeg er jo typen, som ikke går efter madplaner. Jeg laver lige, hvad jeg har lyst til, på dagen, i minutter og sekundet. Men min gode ven Patrick, som også er fotograf og idémand bag alt det her, han siger, der er rigtig mange, der laver madplaner, Holm, så nu skal vi lave de 7 oplagte. Vi antager, at vi handler ind en søndag, og der handler vi lidt stort ind. Vi siger, at vi køber kartofler, ris og pasta, masser af grøntsager. Og vi siger, at vi køber ind til millionbøf, gulas, tomatsuppe og kylling i karihaj. Det er bare et tænkeligt simpelt, men det er for at fortælle jer, hvad man så kan gøre. En kartoffel kan man jo spise som mos, som stegt eller kogt. Ris kan man spise kogt, stegt eller marineret, og det samme kan man med pasta. Nu kommer det smart. Prøv lige se der. Farver hele bladet, ikke? Så har jeg skrevet grundgryder her. Så starter man med at lave en millionbøf. Det er lækkert. Kan I huske det? Det er lækkert. Man kan også lave en gulasch og en tomatsuppe og kylling i karihaj. Fordi jeg ved, der er rigtig mange unger, der godt kan lide kylling i karihaj, og det kan jeg også. Så tænker man, hvad kan jeg så få ud af det her? Så er jeg nødt til at lige vente den om, for jeg kan ikke huske det hele. Så med millionbøffen, der er skrevet, der er 4 måder at gå ud på den her. Vi kan lave den klassiske. Helt klassisk med pasta og helt blanding. Til næste dag, der kan vi jo lave den som bagt, hvor vi har kartoflerne, de kogte kartofler, dem laver vi lige en mos af. Og så kører vi, millionbøffen i bunden, og så kartoffelmosen på toppen, ost ind i ovnen, bum. Man kan også tage sin kolde millionbøf, og så lige ud i, på en wraps, lidt salat og lidt hygge, rulle rundt, lidt ost på toppen, ind i oveni, det betyder oven, og så gratinerer vi en dag en mums. Eller man kan købe det her forårsrulledej, og så kan man lave sin egen små, lækre forårsruller. Prøv lige at se næste dag til frokost. Jeg tager den lige der. Så er der gulasch. Jeg er tosset med gulasch. Jeg elsker gulasch. En god fyr i gulasch, det er. Der er ikke noget bedre. De står og simmer og passer sig selv. Det kan man spise med kartofler eller ris, eller hvad man nu har lyst til. Men dagen efter, så kan man købe sådan en tærtedej, og så kan man købe sin kolde gulasch dernede i. Lidt mozzarella på toppen, og så klasker man bare det sidste dej over ind i oveni. Og så er der en gulasch-tærte, og der kan du servere en gang kolde ris, det som lige er med marineret, eller nogle stegte kartofler, eller en lille dip med yoghurt. Den tredje ting, det er jo selvfølgelig en suppe. Så tænker, nej, du kan da ikke lave en suppe, Claus Holm, du har lige lavet en tyk gulasch. Jamen bare forestil sig, at man bare hjerner en liter tomatjuice op i, og lidt vand, koger op, smager til med cayennepeber, lidt frisk chili, lidt skyr på toppen, så er det gulasch. Suppe. Altså det er kun inspiration, det skal jeg huske. Så er der tomatsuppen, helt klassisk. Piv lækkert med tomater og snack og hele balladen i. Lidt chili til at sætte forbrænding i gang. Cayenne til at få røde kinder. Og man tænker, nej, hvor er det godt der. Hvad skal jeg da bruge det til dagen efter? Dagen efter, så sætter du suppen over. Så tømmer du din grøntsagsbak dernede i. Så den bliver sådan lidt ratatouille-agtig. Så kører du ned. Enten så kan du bruge den som ratatouille, som tilbehør til, hvad du nu har lyst til. Eller som jeg har skrevet her. Man kan koge den ind, så kan man mætte den med grøntsager. Og så frisk pasta, hvis man nu har kogt noget pasta fra i går. Eller hvad man nu har. Eller man koger noget nyt pasta. Så kommer det der sammen, så får man sådan en lækker arrabbiata, eller hvad man nu har lyst til at kalde den, pasta ratatouille, og ungerne kommer til at elske det. Jeg har også skrevet, at man kan jo godt tage sin tomatsuppe, og så hjerne den ned i millionbøffen, koge det rigtig godt sammen, give den noget ris, og lave sådan en ruskumsnusgryde. Jeg tøjer sig med det. Så kommer vi til kylling i karihaj, og det er sådan en klassiker, som bare smager rigtig, rigtig godt. Du kan få pasta til ris til, stegte kartofler, du kan gøre lige hvad du vil. Men så dagen efter, i stedet for bare at varme den op, så kan man godt tage den her kylling i karry, og så give den lidt frisk ingefær, og lidt chili, og lidt cashewnødder. Så den bliver sådan lidt thai-agtig, top den med noget mynte, og så nogle stegte ris, man lige har vendt med nogle stegte æg. Ej, ved du hvad? Det er tosset godt. Og hvis du gider alt det, så tager du bare de her sprøde tacoskaller, man kører lige ligesom, så kører du din karry-haj dernede i, og lidt snittet kål på toppen. Har du lige noget mango-chutney stående inde i køleskabet, så putter du det på, og så råber der, unger, så er der taco med karry haj. Har I lyst til det? Det tror jeg nok, I har. Bum. Var det, jeg sagde? Jeg havde en plan.